them är du. Du är du vart. Jag är så heldig. Ja, jag vet. Velkommen, Gustav. Gustav flytter ned til os. Er det så hans familie nu? Det har vi det hele tiden med. Han har ondt af mig. Ja, selvfølgelig hedder han dig. Du er hans far. Du må bare finde dig i. Når det er Amanda. Det er min stive mor. Hvilken er din elsklingsfarg? Jeg har aldrig riktigt så mange kompisar. Det er jeg heller ikke. Kia, Anne. Tillykke. Hvem var den første du havde sex med? Spørger du alle om det? Hvad er du mest rädd for? At det hele forsvinder. Hvad fanden er det, du har gang i? Nogen af os, der skal sige noget til Peter. Skot, man. Jeg er nødt til at indberette det her. Han gør det ikke for vilde. Vi er en familj, Gustav. Og i en familj så måste man kunna lita på varandra. Og kan vi inte det, så kan vi inte ha det boende her. Du tar hen, Gustav. Du ska lämna med. Pappa! Pappa! Nogle gange er det, der sker, og det, der ikke må ske, det samme.